Så når vi har ikke kun har én del, og ikke kun har én helhed, så der er en talrække. Så ser vi, at det procenten, vi kender, det gør vi altid, når det handler med moms at gøre. Så ved vi, at 100% er butikkens andel. Det er butikkens andel, den der. Og de 25%, det er moms. Det er vores alle sammen penge. Det er skat. Og så sætter vi nogle beløb ind. Nu skal vi så se, hvad kender vi? Når I køber noget, så kender I den her sats. Det er når I køber noget. Det er det, der står på en bonnummer nede i butik. Hvis I har et firma, så er det det tal, der står der. Det er det uden moms. Firmaer betaler ikke moms. Så hvis jeg går ned i butikken, og nu tager jeg nogle tal med en hurtig regning i hovedet, og jeg køber en trøje til 500 kr, så skal der så 500 kr her. Og de 500 kr, de skal deles op i butikkens penge, det er det tal der, og i momsens, det er det tal, der skal stå der. Så jeg skal regne det tal her ud på butikken, og det tal ud på momsen. Læg mærke til, at jeg skriver det her, hvor der står 125%. Og det er den mest normale fejl med moms, det er, at man tror, at det I betaler, det er 100%. Nej. Det de betaler som almindelig bruger, det er 125%. Vi lægger 25% til. Det er bare et plus, det er det samme. 100% plus 25%, ja. Okay. Så hvis I skal finde ud af, hvad I får, for eksempel her, hvad butikken får, eller hvad momsen får, så skal I dele med de 100% først, og så gange med den af procentsatserne, I skal have. I virkeligheden, så er det det samme, som står herovre. I kender delen. Den er bare større end 100%. Og I skal så dele med den procent, I skal. Det er. I virkeligheden er det det samme problem som den der. Nu skriver jeg lige ned på den måde, som vi plejer at huske det på. Det er for at finde det tal, der står lige der. Så tager vi 500 divideret med 125 ganger med 25. Og det ændrer ikke på det, hvis I sætter procenttegn bagefter. Om der er procenttegn bagefter eller ej, det ændrer ikke på det. Fordi i virkeligheden, så ganger i det, der kan huske, at man selv vælger, hvilken rækkefølge man gør ting i. Så længe regnetegnet hænger fast i det rigtige tal. Det, der står deroppe, det kan skrives på en anden måde. Det kan stå som 500 gange 25 divideret med 125. Et massivt divideret tegnet, det hænger, bliver ved med at hænge fast i de 125. Det er divideret tegnet. 125, det skal bare stå nederst. Og gange, det skal stå imellem de 500 og imellem de 25. Det gør det også imellem de 500 og 25. Rækkefølgen, man gør ting i, det er ikke så fedt. I kommer til at se begge dele. Resultatet af det her satte man ind på sin lommeregner, og så finder man ud af, at det er 100. Så hvis jeg købte en trøje til 500 kroner, så er momsen 100 kroner. Der står 100 kroner. Det samme herover 500 divideret med 125, fordi 500 det er 125% gange 100. Det er så lige med den tal, der står her. Hvis I tager den udregning, så er det samme som 400. Og det samme herover, man kan se det på en anden måde også. 500 gange 100 divideret med 125. Det her det er moms. Moms kunne være et oplagt ekstra spørgsmål i de fleste opgaver.
Så at øve jer på at tegne det her. Skrive ind, hvad jeg kender. Er det momsbeløbet, jeg kender? Er det prisen uden moms, jeg kender? Er det prisen med moms, jeg kender? Øver jeg på at skrive ned, hvad jeg kender. Og lave en formel. Jeg skal ikke hjælpe jer at lave en formel, hvis jeg har brug for det. Men find et godt eksempel. I kan fx finde det eksempel, der er i rakket, hvor der var nogle blomster, der skulle købes. Der kommer nogle tilsvarende eksempler, hvor I skal spørge her i næste uge. Jeg kan også have det. Okay. Det her med den her talrække, det kan give os mange fordele. Det kan give os mange fordele, hvis i procentregning i det hele taget. Den her noget, det var et af eksemplerne. Jeg laver min talrække her. I tilfælde med moms kender vi altid procenterne. Vi ved, hvor der står 100%, vi ved, hvor der står 125%, vi ved, hvor de 25% er lagt til. Det ved vi altid. Sådan en talrække duer altid med moms. Men hvad nu hvis du de tal heroppe, vi kender? Hvis du tallene ovenover, vi kender, så kender vi ikke procenterne. Vi kender kun 1%. Vi ved, hvilken procent der er 100%. Så lad os sige, vi har en pris, der er steget. Prisen, den er steget fra, lad os sige, 600 til, fra 600 til 900. Den er steget fra 600 kroner til 900 kroner. Hvor mange procent er den steget? Så tager jeg med på min talrække her. Den starter på 600. Det er jo der. Det er 100%. Det er der, den starter. Så stiger den til 900. Fra 600 til 900. Der er en stigning her. Den kan jeg jo regne ud. Hvor meget den stiger. Jeg tager den endnu gang på en talrække. Så hvor mange kroner er den stiget? Det kan jeg regne ud for sig. Fra 600 til 900, hvor meget er det? Det er 300. Så den er steget 300 kroner. Hvis det er kroner. Jeg tegner det på en talrække, men hvor mange procent er det gået herfra og hertil? Der har jeg flere forskellige muligheder for at regne det ud. Men en af dem er, jeg har det hele. Jeg ved, hvor de 100% står. Jeg kender det hele. Jeg kender det hele. Den står der. Og så, fordi jeg tager den på en talrække, så kender jeg også den del, den er steget med. Jeg kender delen. Så hernede, for at finde ud af, hvad det er herfra og herop til, jeg kan tage delen og divideret med det hele. Delen, det er 300, divideret med det hele, det er 600. Og det er lige med 0,5. Og det er lige med 50%. Så det tal derfra derop til, det er altså 50%. Og jeg har taget pæne tal, for jeg vil gerne kunne regne det ud i hovedet. Virkeligheden er jo aldrig så pæne tal. Det her det er 50% derfra og derop til. Jeg kunne have løst det på en anden måde. Og jeg kender det hele. Og jeg kender, hvad den er steget til. Så hvis jeg laver det samme regnestykke, hvor det ikke er det her, jeg ser på, men det er det hele, jeg ser på, ligesom oppe i momskapitlet, hvor det jo tit var det, der jeg kendte. Hvis det er det hele, jeg nævner, så er det en anden farve hernede. Hvis det er det hele, jeg tager hernede, så har jeg stadig de 100%, de 100%, så hele den kender jeg, det er 600. Og så i stedet for 300, så skriver jeg 900 her. 900. Hvis jeg tager det her og dividerer, så bliver det 1,5. 1,5 i procent, det er det samme som 150%.
Det der tal, 150%, det betyder, at det her er det 100, det der er det 50, det der er det 150%. Kan I se det for jer? Så det tal herover, det er altså 150%. Nøjagtigt ligesom heroppe med moms, hvor jeg plussede procenterne, så fandt jeg ud af, hvor mange procent jeg havde til sidst. Hernede kan jeg også bare regne direkte derfor og dertil. Det her arbejde, det er den måde, man arbejder videre med procent herfor, hvor I er kommet til. Eksemplet med moms. Der er masser af eksempler med moms. I har selv lavet en af dem. Det ved jeg godt, det er forklaret på en anden måde i bogen. Men for nogle af jer, så er det en fordel at tegne det ned. Om det er en tallinje, om det er firkanter, ligesom jeg har øvet med at finde ud af med firkanterne, om det er et cirkeldiagram, eller hvordan I tegner det ind. For den skulle gerne det samme. Og hvis I selv øver jer på det på forhånd, så ved I, I kan lave en af den slags opgaver. Enten hvor det med moms, der er næsten altid noget med kroner i opgaven, eller den her med, hvor jeg ved, det er steget fra noget til noget andet. Eller det er faldet fra noget til noget andet. Og det er den sidste ting. Det er det, man kan også gå den anden vej. Det var det, vi lavede før, Signe. At du så herovre før. Ja, det bliver præcis. Det var godt. Vi har før prisen på varen. Før prisen på varen. Det var 100%. Den kostede tidligere, du kan ikke engang fortælle mig herovre. Lad os sige 200 kroner. Det er jo 20% billigere, det er udsat. Så vi tæller herfra ned. 20%. 20% bliver den billigere. Så det er minus 20%. Hvor meget har vi så tilbage? Hvis vi tager 100% og minus 20%, hvor mange procent står det så her? 80%. Så tilbudsprisen, I får 20% i tilbud, eller i rabat på varen, det betyder, at vi skal betale 80%. Og så har vi ligesom før, vi kan enten tage det hele, eller vi kan tage den del, eller vi kan tage den del. Det hele er 100%. De 20%, det er så bare delen. Det hele gange procenten. Hernede var det hele gange procenten. Det var 200 gange 20%. 20% i kommatallet, det var 0,2. Og det er så lige med, nu skal vi lige sende grejen ud. Hvad er det, 40? Det er pas. Ja. 40 kroner. Det der beløb, det svarer til, herfra her til, det er 40 kroner. Derfra og dertil. Så kan vi have 200 minus 40. Hvordan? 160. Så vi ved, det er 160. Jeg retter lige den sidste, så skal jeg nok lige hjælpe. Så det, men hvis jeg tog 200 gange det, der er lavet om til procent, 0,8. 0,8. 200 gange 0,8. Det er for at finde det tal hernede. Altså for at finde det tal herfra og hertil. Der var 80% der, og det tal der, det er 200 gange 0,8, det er lige med 160. 200 gange 0,8, det er 160. 200 minus 40, det er også 160. Så det er ligegyldigt, om du tager den hele, eller tager den bid, eller tager den bid. Du har hele tiden tallene for sig, og procenterne for sig. Hvis det her er en hjælp for nogen, så er det nogle rigtig gode ekstra opgaver, fordi det er altid, det her det vil være sådan en opgave til nogle af de formidler op ad karakteren, altså gode karakterer. Det er der, hvor man kan få sådan et overblik. Ja. Og der er det her eksempel, du er et eksempel på det. Det her det er et eksempel på det. Det her det er et eksempel på det.
Hvis I bare kan have én af dem her, så er I på vej rigtig godt videre. Rigtig godt videre, og til, også til højere karakter, hvis I øver jer på sådan.